dreng på 15 år. Han elskede Pokémon-kort. Og i dag skal han ned i byen for at købe Pokémon-kort. Hej, hvad skal det være? Jeg skal gerne have nogle Pokémon-kort. Det er ikke til mig, fordi jeg er alt for gammel til det der. Det er til min lillebror. Okay, dem har vi. Nu skal jeg lige gå ind og kigge efter dem. Der var det. Skål. Det er bare til min lillebror. Da han skulle i seng, lå han og krammede snart på den. Næste morgen var Bo væk. Godmorgen. Snart Pokémon Dolly kortet havde spist ham. Det lever godt nu. Jeg skal gerne have en Pokémon-kort. Jeg skal gerne have en Pokémon. Du ødelægger det. Jeg skal gerne have en Pokémon-kort. Jeg skal gerne have en Pokémon-kort. Jeg skal gerne have en Pokémon-kort. Har du en Pokémon-kort? Hvorfor er en Pokémon-kort? Jeg skal gerne have en Pokémon-kort. Har du en Pokémon-kort? Giv mig en Pokémon-kort. Jeg giver mig en Pokémon-kort.